Hej, og velkommen til vores første afsnit af Crime Time. I dag der skal vi kigge lidt på bankenøglen, og vi vil forklare lidt om de forskellige teknikker, der er, og hvordan man bruger den. Det er en helt normal rubeløgn, som er slippet helt ned. Jeg ved ikke, om du skal skille skarpt. Den er simpelthen slippet ned under de laveste takker, for så at få dem fjederne til at springe op. Det vil vi demonstrere nu her. Der er forskellige måder, man kan gøre det på. Nu viser jeg den måde, jeg godt kan lide. Sådan der. Hvis man har den anden vej, så kan man bruge fingeren her. Viser det en gang mere. Det er ikke altid lykkes i første forsøg. Den anden vej. Man kan typisk også gøre det på hængelås, det kan jeg godt lide at gøre. De hænger for det meste på kælderrum og andre steder. Der er det meget lige til. Man tager den et hak ud fra der, hvor man sætter nøglen helt i. Klikker den et hak ud. Sætter tryk på med tommelfingeren. Man trykker ikke for hårdt, man ligger nærmest bare tommelfingeren og sætter et lille tryk. Der skal ikke så meget til at dreje en nøgle. Som sagt, det kræver lige, at man er lidt, når man sidder og øver sig derhjemme lidt, så skal det nok komme første gang. Men når man ikke lige laver det hver dag længere, så kan man godt lige bruge et par forsøg på den her. Det kræver som sagt, at man behøver ikke at slå vildt hårdt med den her. Det er ikke, hvor hårdt du slår. Det er mere, om man lægger det rigtige tryk på den her. Der er nogen, de kan godt lide at lægge det lavt. Der kom den første gang. Så er der andre, de kan godt lide at teste bare lige, så I kan se, den ikke virker. Andre de kan godt lide at lægge trykket højt, det vil sige at lægge tommelfingeren højt på nøglen. Der kom den også første gang. Der er nogen de kan godt lide at lægge den med pegefingeren. Det er ikke min favorit. Men den skal nok komme alligevel. Og så er der nogen der vælger at bruge begge fingre. Det synes jeg så er det sværeste. Hvis der man gør det, så vil jeg vælge at man skulle lægge den nederst. Jeg vil sige, til forskellige ting man kan slå med nu, det her det er en fil. Der vil jeg sige, skruetrækker med gummihåndtag, det er meget godt. Cirka den her størrelse, en pegefingerstørrelse. Det synes jeg er meget fint. Hvis jeg har nogle problemer med nu, det her en ny lås for eksempel, det her det er en lidt ældre lås. Den kan godt drille lidt, specielt om vinteren, så kan den godt være svær at få op. Så giver jeg lige med en gang ved det 40. Kan jeg se, nu skal jeg lige få den her til jer her. Så I kan se, det virker. Kan jeg jo så godt den her. Nogle gange, så kan man skubbe i bunden her. Man kan også godt prøve at skubbe foroven. Det virker så lidt bedre for mig. Der er nogen, de kan godt lide at skubbe med pegefingeren. Det synes jeg ikke virker så godt. Jeg kan godt lide at bruge tommelfingeren. For at komme tilbage til det med teknikker, der er mange, de tror, man skal stå sådan her med 2 fingre, og så, nu virker det godt nok, og så står de der og slår deres fingre. Det er sjældent, at når du står foran en dør, at du får lov til at stå sådan her. Der vil du typisk have en dørkram her, og kan ikke rigtig komme til. Så der kan det godt betale sig at skubbe med tommelfingeren. Bare læg tommelfingeren på. Bum. Så er du inde der. Det var det. Vi skriver lidt mere på bloggen vedrørende teknikker, og vi kommer til at have en lille debat derinde.